Der kommer der en grusvej, og der skal bare lige over. Ja. Indtil man kommer ned til et T-kryds, hvor man kan se landevejen. Ja. Så der er ikke andet. Der er afstanden dernede. Der er afstanden dernede. Ja. Jeg kørte lige. Det er sidste uge, inden vi kører så. Hold god afstand til hinanden. Jup. Tror jeg da. Aha, du syrer godt i lårbasserne. Nej. Ja, for helvede. Mine hænder, de er helt følelsesløse snart.
Fuck, mand.